Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke om dokumentation. Jeg vil vise dig, hvordan du kan oprette og tilføje dokumentation på eksisterende ordre og for den sags skyld arbejdssedler. Det vi gør, det er, at vi går ind i min plan eller overblikket. Det bestemmer du egentlig helt selv. Så finder du egentlig bare en ordre, der er i gang, eller den ordre, som du ønsker at uploade den pågældende information på. Den ordre, den har jeg allerede været inde og lave lidt på. Jeg har lavet noget kvalitetssikring af den slags, men der skal også dokumenteres noget. Så jeg går ind her i genvejene og finder den, der hedder dokumentation. Og allerede i det, jeg trykker, prøver lige at lukke her, så I kan se det, så kan man tilføje dokumentation. I kan redigere, I kan downloade det, I kan flytte dem, og I kan få det til vist som galleri, og I kan samtidig søge i det. På den måde så er der altså rigtig mange muligheder for at lægge rigtig meget dokumentation til hver enkelt opgave. Jeg vil vise jer, hvordan I lige kan drag and droppe hvad kan man sige, informationen her. Så hvis jeg lige trykker på den, der hedder forsvandt den her. Der, dokumentation, tilføj dokumentation. Jeg går ud på mit skrivebord. Jeg tager bare nogle af dem her, der hedder forsider, som bare er nogle andre normale billeder, jeg har haft liggende. Så kan jeg egentlig bare tage den her og lægge ind. Jeg kan tage den her og lægge ind. Og sådan kan du egentlig bare blive ved med at oprette dokumentation. Du kan samtidig gå ind og ændre i den. Du kan ændre navnet, du kan tilføje beskrivelse, og du kan oprette mapper eller tilføje nye mapper, hvis der er forskellige former for dokumentation, som du skal oprette på den pågældende ordre. Vil du så gerne sende dokumentationen, så går du herop i ordren, og så kan du trykke send dokumentation. Frem kommer, ligesom med kvalitetssikringen, dokumentationen, og så kan du egentlig bare vælge dernede af, hvad der skal sendes til den pågældende kunde. Det kan du gøre løbende, men du kan faktisk også gøre det sammen med fakturaen, så du egentlig kan sende en mail med faktura, så ordrebeskrivelsen, dokumentationen, kvalitetssikringen og så selve fakturaen til sidst. På den måde, så kan du virkelig levere en god service for din kunde. Det var, hvordan du brugte dokumentation i Minuba Go. Rigtig god arbejdslyst.